vores hjerter brænde med kongens vilje og føre sejr hjem til fædrelandet. I dag drager vi mod Sverige. Ja! Undskyld. Skal deres majestæt have hjelm på? Med 4. Vi andre har jo fået sådan en filthat. Ja. Og? Skåneland skal atter blive dansk. Kan jeg få en hjelm? Med 4. Kan jeg også få en hjelm? Altså, hvad vil I dog med en hjelm? Det passer jo slet ikke til jeres... Og jeg tænkte bare, nu skal vi jo til Sverige. Men nu er det jo bare en lille bitte tur, ikke? Jeg kan jo se Sverige herfra. Det er nu en god idé med hjelm. Aha. Er det nu også det? Det runger faktisk helt ufatteligt, når man bliver skudt i hovedet. Men hvorfor skal de ikke have filthat på? Det gør faktisk... Det runger faktisk helt... I kommer til at ligne en kæmpe idiot med hjelm. Altså, jeg vil gerne ligne en idiot. Hvor mange hjelme har vi? 1, deres majestæt. Men man tager en fjer og sender hønen videre i geledet. Mod Sverige! Är det filthattar? Med fjäder?